bondemanden, han har altid travlt på sin bondegård. Hver gang han vil tage et lille hvil, er der tusind ting at gøre. Køerne skal malkes, så vi kan få smør og mælk. Hønsene skal passe, så vi kan få mange æg. Ja, bondemanden, han har altid travlt på sin bondegård. Og hver gang han vil tage et lille hvil, er der tusind ting at gøre. Det skal høstes, så vi kan få mel og brød. Bondemanden, han har altid travlt på sin bondegård. Hver gang han vil tage et lille hvil, er der tusind ting at gøre. Fårene skal klippe, så vi kan få trøje på. Traktoren skal smøre, så den ikke går i stå. Bondemanden, han har altid travlt på sin bondegård. Hver gang han vil tage et lille vin, er der tusind ting at gøre. Jeg elsker bare den her sauce. På lidt luft. Det gør du, Lenne. Det gør du godt, Lenne. Elsker den bare. Så, Frank, de stive pind. Kom og vær vågen. Op og se med dig, du. Ja, vist. Sådan der. Goddag. Vi er der ældste nu. Ja. Sådan. Godmorgen. Velkommen alle sammen til høstgudstjenest. Mine venner, de kalder mig Lenne Landmand, så det må I også gøre. Ja, Lennet, jeg har taget min gode ven med i dag. Det er Frank Fugleskramsel. Goddag. Goddag. Oh, herr Frank. I chose nok, det har været den værste sommer nogensinde. Den værste? Ja. Jamen, hvad snakker du om, Lennet? Det er solen og skinnet. Det har været en fantastisk sommer. Ja, fantastisk. Fantastisk? Hvad mener du med det? Ingen regn i 40-20 dage. Det værste for en landmand. Jo, men altså, du skal tænke på, jeg har stået ude på mark, og jeg har fået en fin tan, et godt solbrand. Ved du hvad, jeg skulle tørre bukser hele sommer. Det er selvfølgelig rart med en tør røv, det giver jo mindre brød og bord, og til sidst, så skal vi bare spænde livrem lidt ind. Jo, landet, men du har jo også lidt at give af der, kan man sige. Man har en lille opsparing af, men det er nu dejligt, at høsten er kommet i hus, og det har været i tørre vejr. Det er dejligt. Det er nemlig rigtigt, Lennart. Ja. Lad os nu bare se det på den lyse side og sige tak Gud for det. Og så siger vi bare, værsgo tak til lovsanger. Værsgo at gå i gang. Bare giv den gas. Det er godt. God formiddag alle sammen. God formiddag. I må gerne rejse jer op, vi skal synge sammen. Og vi har alle børnene med i dag. Er børnene herinde? Er der nogle børn herinde? Ja! Jeg kan ikke høre dem. Er der nogle børn herinde i dag? Ja! Nej, jeg kan stadigvæk ikke høre dem. Er der nogle børn herinde i dag? Ja! Velkommen til gudstjeneste til jer også. Er I klar til at synge sammen med os? Nej! Ja! Lad os synge sammen.
Dejligt. Jeg har også taget Lian med i dag. Det er sådan, Lian han er hjemme og går fra mandag til søndag. Bare lørdag, så kommer han med herind om søndag. Og i dag han også kommet ind. Og Lian, nu tager han lige et rev. Og så går han lige rundt. Og så er det, at alle dem fra børnekirke, det siger alle børn fra børnekirke, de skal ligesom gribe fat i det her rev. Og Frank, hvis nu du tager den anden ende af rev herovre, Frank. Så alle børn fra børnekirke, de kan lige gribe fat i rev og så gå med. Så Lian, så leder han ligesom rundt her. Og han læger ligesom alle op, for jeg ved ikke med børnekirke, de skal få besøg på sangen. Værsgo. Og nu er det sådan lidt informationer til alle herovre, at fra næste søndag, der starter vi alle sammen fælles. Og så går Lian nemlig rundt sådan her og samler børn ind, og så læger han dem over i børnekirke. Ja. Så husk det, næste søndag, alle sammen starter sammen herinde, og Lian, han læger børn over i børnekirke. Det er sådan, jeg har dresseret Lian til at læge. Han er faktisk den bedste forhund, jeg nogensinde haft. Når han nærmer sig fanden, jeg kan godt sige det, de får. Så er de bare inde, du. Det er så effektivt. Det der kommer. Prøv lige at tjekke sig. Det er rigtigt. Så husk, næste søndag, alle børn er ind, alle sammen. Og så går Lian rundt og henter børnekirken med over. Og hvis man er svært ved at forstå det, så kan man spørge i hotspot her bagved dig. Så kan de hjælpe en. Hvad sagde du? Så der kommer de der. Jo. Ja, skal vi lige give dem hånd, mens de kommer gående her. Det er godt, Frank. Det er så godt. Super, I må gerne komme helt herop da. Lian, kan du få dem med op? Du skal måske stå i den anden ende, hvis du skal have dem op. Hold fast i snor, venner. Jeg kan også gå herover da. Sådan der. Ja, jeg går lige bag dig, Lian. Ja. Kom bare, så, kom bare du. Vi har lavet et lille børnekor. Er det ikke også rigtigt? Vi har lavet et børnekor. Og i dag skal vi jo lige prøve. Det er første gang, at vi skal synge for jer. Og jeg skal lige have gjort sådan, at alle drengene, vi står over i den ene side, og alle pigerne står over i den anden side. Og hvis I lader mærke til det, så er alle drenge, vi står over i den ene side. Det er, fordi jeg er dreng i dag. Så drengene, vi står herover, og pigerne, I står her. Og I skal stå sammen med herover, I piger nemlig. Sådan. Og vi skal stå lidt tæt sammen. Kan I huske det? Vi skal stå lidt tæt sammen. For vi har nemlig øvet en sang, der hedder Gud, jeg ved, at du er overalt. Og jeg skal lige have dig, Alex, lidt med hen foran her. Vi skal lige samle jer lidt, sådan vi står som et kor. Kom, drenge, kan I komme herover? Ja, det var godt. Super. Og første gang, når vi synger den nu, så synger vi Gud, jeg ved, at du er overalt. Alt er i din magt, min Gud, og du ser alt, som sker. Det er den, vi synger. Og så synger vi det hele sammen en gang, og så synger vi med to stemmer i anden gang. Okay? Vi prøver. Gud, jeg ved, at
tid. Den næste sang, vi skal synge, det er vores yndlingssang. Og hvis I kender den, må I godt synge med. Og Nina, du spiller rigtig godt på trommerne. Det er den der, jeg sidder højt på et bjerg og kigger. Og vi giver den hele. Jeg sidder højt på et bjerg og kigger ud over jorden. Jeg ser skove, jeg ser enge, jeg ser hav. Og jeg ser mennesker stå, og jeg begynder at forstå. Vi behøver alle Gud og særlig mig. Jeg sidder højt på et bjerg og kigger. Bare helt fantastisk. Hold da op, mand. Sikke sangstemmer, de har i sig, sådan noget småkravl der. Det er helt fantastisk, altså. De synger, så fuglen de flyver. Fantastisk. Nu siger du, fuglene flyver. Ved du hvad, dem kunne jeg da egentlig godt bruge på magt. Når der mutter sig alene, så kunne jeg godt bruge dem på magt der. Hvad det så? God idé der, Frank. Ja. God idé. Det synes jeg da. Super god idé. Ah, nu ved jeg. Når de er så gode til at synge. Nu ved jeg en del om avl. Det bruger vi ud og går. Og vi skal ind nu. Men jeg ved bare, at med en skav, hvis de er så gode til at synge, så kommer det fra forældre. Oh. Så det... Ja, det er rigtigt. Men, så de må være gode til at synge. Jamen, jeg kan godt se, hvad du siger der, Linde. Jeg kan godt se, men nu er det sådan, at du der med sang, det er heller ikke helt fjern for mig. Når jeg står helt derude mod og sætter ind på mark, Linde, så står jeg der. Så lyder den også bare... der kommer der... hvordan er den går? Den går der... Synger du derude? Hvad? Synger du ude? Ja, jeg står på marken, og så kommer der... Åh, du, du smager himlens fugle og skovens vilde. Jeg kan sandelig godt forstå, at du har halm i ører. Det er der en god grund til, ja. Så skulle vi lige lade lovsanger gøre det, de er gode til. Så fuld gas og John Deere, som vi siger. Værsgo du. Jo. Det er jo fantastisk, det her. Vi skal lovsynge noget mere sammen. I må gerne rejse op, og så synger vi. Ja, hvis vi skal have den på det sprog, så må det være Wide Open Hav. Men vi prøver at tage den på almindelig dansk. Som bølger du om, slutter mig.
sang. Og til jer børn, så når vi synger den her sang, så kan man vælge at lukke sine øjne og så tænke på Gud og tænke på Jesus. Man kan også vælge at løfte sine hænder. Når vi løfter hænderne, så skal vi forestille os det her med, at man løfter hænderne for at give pris til Gud. Og man kigger op på ham. Ligesom når man kigger op på sin far og nogle gange vil op til ham og have et kram eller et eller andet. Så kigger vi på Gud, så løfter vi vores hænder, og så lovpriser vi ham. Og det takker ham for alle de ting, som han gør for os og har gjort for os, når han er med os i vores hverdag. Og den her sang, den handler blandt andet om, at vi kommer som Guds børn. Så den synger vi nu.
hos dine børn. Jesus, you are.
Jo. Nu, nu skal vi til at have en kollekt. Ja. Og i dag, vi skal have en indsamling. Det er rigtigt, ja. Er rigtigt. Og i dag, så har vi faktisk tænkt, at det skulle være til nogle af vores landbrugsmedarbejdere ude i den tredje verden. Den tredje verden, den tredje verden. Nogle kollegaer fra Uganda. Uganda? Jamen er det ikke derovre ved Afrika? Jo, derovre på Afrika. Ja, det er rigtigt. Ja. Der er børnekæk, de støtter sådan noget, der hedder Farming for Life. Nå, jamen ham kender jeg godt. Life over for maskinstation, ja. Jo. Du tænker på Farmer Life. Nej, det er ikke Farmer Life. Nej. Det er Farming for Life. Liv. Det er sådan noget, børnekæk, de støtter. Det går ud over, at de skal vide en lille smule mere om det her farming, og så kan de få mere ud af jord. Ja, men det med at få mere ud af jord, Lenne, det er i hvert fald noget, vi sætter pris på, os som landmænd. Det er helt sikkert. Det er noget, der er til at forstå. Det gør vi. Nu skal du høre, Frank. De kan få op til 10 gange så meget ud af jord. 10 gange så stor høst. 10 gange så møg? Jamen, Lenne, det er da fuldstændig uhørt. Ja. Det kan. Det er et super projekt. Så jeg håber bare, når vi nu samler ind, 10 gange så møg. Det vi putter i bøs i dag, det bliver brug over bord i morgen. Jamen altså, det synes jeg, der er helt fantastisk. Det er noget, der er værd at støtte. Det... Ja, i hvert fald. Hold op, 10 gange så møg, det er både 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det er flot. Ja, det er flot. Så det synes jeg, vi skal gøre nu. Det er. Jamen, vi sender kuglene rundt, så skal I være velkommen til at bare give en god skilling til det fantastiske landbrugarbejde. Ja, og der er også mulighed for at give på noget mobilpay. Så det informationen er på fin tavle, så værsgo. Ja, godt. Godt. Kur rundt, 4 gange. I foran. Tak. Tak. Roxolid er en klub for 9-13-årige, og det foregår hver torsdag. Og det er en klub, hvor vi leger sjove lege, laver ulækre lege og laver vilde lege også. Vi kan godt lide at lave masser af konkurrencer, og så kan vi godt lide at være lidt grænseoverskridende nogle gange. Roxolid starter kl. 19.04 og slutter 21.07. Vi har 3-4 lege eller konkurrencer, og så har vi derefter ugens tanke, hvor vi lige snakker om, hvem er Gud, og hvad kan Gud, og hvad gør Gud for dig. Derefter så har vi lige en leg mere, og så er det ellers fri leg. Så skal vi hygge os, spise noget slik, masser af snoller, drikke en masse sodavand, slås lidt, spille lidt fodbold, hvad vi nu ellers kan have lyst til. Det, der motiverer mig rigtig meget til at komme til Roxolid, og det, der gør, at jeg altid bliver ved med at komme til Roxolid, det er, at børnene giver en eller anden form for glæde. Hver gang de træder ind ad døren, så har de et stort smil på læben, og så er de bare klar til at skal have en mega sjov aften. Det er også at høre, hvad børnene oplever. Hvad de har oplevet med Gud, og hvad de har oplevet med dem selv, og hvordan de udvikler sig selv. Også bare se den udvikling fra, at de kommer for første gang til Roxolid, og så til, at de måske faktisk skal til at slutte i Roxolid igen. Og vi som ledere, vi er det der med, at man ser et barn være så glad, det gør bare, at man har lyst til at komme noget mere, og man har lyst til at blive ved med at gøre det, man gør. Det er en utrolig fed rejse at være med på, og det er en utrolig velsignet rejse har man med på, fordi man får lov til at være med i så langt et forløb med de her børn. Tænk, hvis det var dig, der levede i en verden, du ikke kunne slippe væk fra, og ikke bare kunne pakke væk og tænke på noget andet.
En verden fyldt med vold, fyldt med seksuelt misbrug, psykisk terror, trusler og endnu værre utænkelige vilkår. En verden, hvor du var tvunget til at sælge dig selv, følte dig magtesløst og svigtet. Ingen til at hjælpe og ingen til at trøste. Kun vold og kun trusler. Hvad vil du gøre? En verden, de fleste af os ikke har fantasien til at forestille sig. Men en verden, der for flere millioner mennesker er en realitet. Tvunget til et liv som sexslave og frataget alle menneskelige vilkår og alle rettigheder. Er det okay, at det sker for øjnene af os? Hvis dit svar er nej, så støt op om Walk for Freedom den 20. oktober her i Herning. Den 11. september 1730 er der puls her i Åben Kirke, og i dag er sidste tilmelding. Så hvis du er medarbejder eller fast giver her i kirken, så skynd dig at få meldt dig til, så du kan være med til en helt fantastisk aften. Som en klog mand engang har sagt, hvis du vil forandre verden, skal du starte med at forandre dig selv. Senere samme dag forlod Jesus huset, hvor han holdt til, og gik ned til søen for at undervise. Men så mange mennesker stimlede sammen, at han gik ombord i en båd. Der sad han så og underviste, mens folk stod inde på bredden og lyttede. Han illustrerede gerne sin undervisning med billeder fra hverdagslivet. En landmand gik en dag ud for at så korn på sin mark, begyndte han. Da han strøede sædkorn ud, faldt noget på vejen, og fuglene kom og spiste. Noget af kornet faldt på stengrund, hvor der kun var et tyndt lag jord. Det spirede hurtigt og voksede op. Men eftersom rødderne ikke kunne udvikles i det tynde jordlag, tørrede planterne ud under den brændende sol. Noget af kornet faldt på steder, hvor der var tiselrødder i jorden, og tislerne voksede op og kvalte de små kornplanter. Men noget af kornet faldt i god jord og gav 30-60 eller 100 gange så meget, som der var sået. Lad dem høre. Som har øre. Nu er jeg spændt på jer, der sidder derovre. Kan I se, hvad der foregår der, eller kommer det op? Der. Det gør det, kan jeg se. Men ellers så må I rykke lidt længere herovre, så I kan se det. Der var engang et kongeslot. Det var selvfølgelig ejet af en konge. Og kongen, han var her. Han ligner ikke en rigtig konge, men han er altså en konge, fordi han havde ikke kongekroner sådan noget på, men han var en konge. Jeg ønsker mig noget så meget, at jeg skal have en til at passe på mit slot. På mit kongeslot, for jeg skal ud på en lang rejse. Og jeg skal have en til at passe på mit slot. Og jeg har tænkt og tænkt og tænkt og tænkt. Det skal være en, som jeg kan stole på. Og jeg ved det. Det skal være Hubert. Hubert skal gøre det. Han er godt nok ikke en af de klogeste. Han er min trotjener, men ikke den klogeste. Men han er så god. Han har et hjerte af guld, så han skal passe på mit kongeslot. Hubert! Hubert! Og så kom Hubert. Hvad var det deres mamma så stæsse? Du skal ikke kalde mig majestæse, du skal bare kalde mig konge. Hvad var det så, deres majestæse konge? Jeg vil meget gerne have, Hubert, at du skal passe på mit kongeslot. Skal jeg passe på dit kongeslot? Ja, du skal passe på mit kongeslot. Jeg skal ud på en lang rejse, og jeg skal have en, der passer på mit slot. Tror du godt, jeg kan finde ud af det? Det er jo et stort, flot slot. Ja, jeg tror godt, du kan finde ud af det. Det eneste, du må love mig, det er, du må ikke lukke den lille grønne mand ind. Den lille grønne mand? Nej, han ser ud som om han er meget uskyldig. Men han, tro mig, han er ikke uskyldig. Han er faktisk stor og farlig. Lov mig, du lukker ikke den lille grønne mand ind. Det lover jeg. Jeg lukker ikke den lille grønne mand ind. Den lille grønne mand må jeg ikke lukke ind. Jeg må ikke lukke den lille grønne mand ind. Nej, det skulle du nok huske. Og så tog kongen afsted på sin meget, meget lange rejse.
Og her var så tjeneren. Hubert. Jeg skal passe på slottet, som om det er mit eget. Jeg skal passe på det. Og hvad skal jeg give mig til? Jeg kunne støve af. Og så støvede han af. Og der gik lang tid. Der gik en time, og der gik to. Og der gik en uge, og der gik to. Og der gik et år, og der gik to år. Hvornår man han kommer tilbage, kongen? Og jeg skal bare passe. Og bare der var en lille prinsesse eller sådan noget. Og mens han stod der og kedede sig, så bankede det på døren. Kan I høre det? Og han gik ud. Jeg kan ikke se nogen. Og så lukkede han døren igen. Og det bankede på igen. Kunne I høre det? Altså, jeg kan ikke se nogen. Jeg står lige hernede. Nej, en gæst. Det er jo lige, hvad jeg ønskede mig. Jeg skal jo have dig indenfor. Vil du godt komme ind for til en fest? Jo, det vil jeg gerne. Må jeg godt lukke ham ind? Nej. Forresten, jeg må ikke lukke dig ind. Hvorfor må du ikke lukke mig ind? Jeg er bare en lille, lille, lille grøn mand. Det er fordi, du kongen siger, du er en lille, farlig mand. Nej, det er ikke mig, der er en lille farlig mand. Det er en anden lille grøn mand, der er en lille farlig mand. Jeg er ikke en lille farlig mand. Kan du godt se det? Jeg ser rigtig glad ud. Og jeg keder mig noget så meget. Og jeg fryser mig, jeg ikke godt komme ind. Skal jeg nu komme ind? Nej. Nogen siger ja. Kongen siger, jeg ikke må, fordi jeg ikke må lukke den grønne mand ind. Men den lille grønne mand siger, at det ikke er den grønne mand, jeg ikke må lukke ind. Ser han farlig ud? Og tjeneren kiggede. Nej, det er ikke den grønne mand. Jeg tror, jeg lukker dig, men du lover mig, at du går igen i morgen, ikke også? Fordi hvis kongen kommer, så må du ikke være. Det lover jeg, jeg går i morgen. Og så kom de ind. Og mens han så, skete der det, at den lille grønne mand, han blev større. Så da han vågnede om morgenen, du er godt nok vokset i løbet af natten, hva? Ja, det er sådan, er det, når man får noget godt at spise og noget, og noget godt søvn og sådan noget. Ja, men nu skal du gå afsted. Du skal tage afsted lige med det samme. Fordi du er farlig. Nej, det var ikke mig, der var farlig. Det ved du godt. Og vi hyggede os jo så meget i går. Skal vi ikke bare hygge os en nat mere? Ja, det er... En nat mere, og så lover du mig, at du går i morgen, fordi hvis kongen kommer, han vil ikke have, at du kommer ind. Jeg lover, at jeg går i morgen. Du er godt nok vokset meget. Ja, det er jeg, og jeg har faktisk tænkt mig, at det her er faktisk noget så dejligt i kongeslottet. Så jeg har tænkt mig at blive her. Det er det, jo. Ord er sagt, jeg bliver. Jamen, det er jo... Jamen, det er jo ikke dit... Og jeg har faktisk brug for, at jeg vil gerne se noget dans. Dans! Stop! Ej, det er altså ikke en sjov leg, det her med. Jeg synes altså, du skal... Jeg synes, jeg skal gå. Jeg skulle aldrig nogensinde have lukket ham endnu. Kom han, den lille grønne mand. Vi skal lige ham til at kigge frem der. Kan I se hans mund? Han er en meget farlig grøn mand nu. Jeg skulle aldrig nogensinde have lukket ham ind. Og den grønne mand, han var yderst mobil. Han fyldte hele slottet, og tjeneren havde ikke noget som helst at skulle have sagt. Bare kongen ikke kommer, fordi jeg tog lyst smider han. Nej, han kan jo ikke smide. Jo, han må godt smide mig ud, fordi... hvis nu kongen kommer... bare kongen kom. Så kunne han hjælpe mig måske. Og pludselig la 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 da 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 da. Jamen, goddag, min tjener. Goddag, konge. Jamen, du stammer jo lige lidt. Jamen, det er fordi, jeg kommer over, det er skidt. Det er skidt noget meget forfærdeligt.
Jamen, hvad er der dog sket? Er slottet brændt? Nej, det er endnu værre. Den lille grønne mand. Han er ikke lille. Nej, det var jo det, jeg sagde. Har du lukket ham ind? Jeg kom til at lukke ham ind. Og ved du hvad? Han fylder det hele. Han bestemmer det hele. Han ødelægger det hele. Han har ødelagt mit liv. Så må du få ham ud. Jamen, det kan jeg ikke. Jamen, så må jeg gøre det. Det må du ikke. Han ender med at slå dig ihjel. Nu skal jeg. Og så gik herren kongen hen til den grønne mand. Åh. Oj! Hvordan gjorde du det, konge? Det er sådan, at den grønne mand skal bare vide, hvem der egentlig bestemmer, og hvem der er kongen. Og på den måde blev tjeneren fri for den grønne mand. Og snip, stop, snude, nu er dukketeateret ude, og I må gerne klappe min dukkefører, der er her. Lige varmen her. Der var engang for lang tid siden, der var der tre mænd. Den ene han hed Hubert, den anden hed Herbert, og den tredje han hed Herluf. Og det er faktisk tre fædre. Er der nogen af jer børn, der har jeres fædre med i dag? Og jeg kan se nogle af dem her, der er fædrene, hvor de er i gang. Har du din far med? Kan du prøve at spørge din far, om han vil komme op herop til mig? Er der en mere her? Har du din far med? Vil du spørge, om han vil med? Jeg har lige brug for tre fædre. Nu har jeg fået to. Jeg har en. Og du har en. Esben, vil du op? Det var godt. Godt. Og jeg børn, I skal blive hernede og kigge op på jeres fædre. Og jeg mangler lige en far. Hvem var det, der manglede? Du er jo ikke en far. Men er det din far? Ja, kom far. Og I må selv bestemme, om du vil være herre. Hubert, Herbert eller Herluf. Og I må godt tage navneskiltet om på jeres mave. For ellers så kan jeg ikke huske, hvad I hedder. Det var sådan, at... Hvad var det, du hed, Hubert? Hubert, inden han blev far, så var han jo også en mand, som han er nu. Men inden han blev mand, der var han en dreng. Og inden han var en dreng, der blev han, var han en baby. Og inden han var en baby, der var han inde i sin mors mave. Og inden han var i sin mors mave, så var han i Guds tanker. Og det samme var med Herbert. Inden at Herbert var den her flotte mand, som han er her, der var han et flot ung mand. Og inden han var en flot, flok ung mand, så var han en dreng. Og så var han en baby. Og før han var et baby og var inde i mors mave, så var han i Guds tanker. Og Herluf, inden han var sådan en stor, stærk mand, som han er nu, så var han en stor, stærk, ung dreng. Og før det, der var han en baby. Og før han var en baby, der var han inde i mors mave. Og inden han var i mors mave, hvor var han så henne? Inde i Guds tanker. Fuldstændig rigtigt, inde i Guds tanker. Og Gud, han havde helt fantastiske planer for Herluf, Herbert og Hubert. Det var faktisk sådan, at han havde det deres liv, der er her. I må endelig godt tage fødderne ned i jeres liv. Her er der noget hjertejord. Sådan. Og det her, det var sådan en rigtig god jord, hvor man bare kunne vokse op og blive et rigtigt fantastisk menneske. Fordi det er sådan, at Gud, når han gør noget, så gør han det godt. Han gør ikke noget halvt. Han gør det godt, så han sørgede for, at de alle sammen fik noget rigtig godt jord at vokse i. Oh. Og allerede mens, at de var i Guds tanker,
så sørgede han for og så en masse kærlighed. Kærlighed, det er fra Gud, fordi Gud, han er kærlighed. Så han såede ned i hjertejordet her, så såede han kærlighed. Åh, Herbert, tænk Gud, jeg ønsker for dig, at alt det kærlighed her, det må vokse op. For hvis det får lov til at vokse op fuldstændig og spire som rigtig kærlighed, så er mine tanker for dig, de lykkes. Og det er, at du skal få lov til at blive et helt menneske, Herbert. Og da han havde sået det her, så satte han sig ned, og først så sang han for Hubert. Tja vel, siger Herren, hvilke tanker jeg tænker om dig. Tanker om fred og ikke om ulykke, at jeg må give dig en fremtid og et håb. Det var Guds tanker for Hubert. Og Guds tanker for Herbert, det var: Tja vel, siger Herren, hvilke tanker jeg tænker om dig. Tanker om fred og ikke om ulykke, at jeg må give dig en fremtid og et håb. Og selvom Hubert var helt anderledes end Herbert, fordi de var jo skabt forskellige med hver deres gaver, som de kunne, så havde han de samme gode ønsker for dem begge to. Tror jeg også, han havde det om Herluf? Så Gud, han sang for Herluf. Tja vel, siger Herren, hvilke tanker jeg tænker om dig. Tanker om fred og ikke om ulykke, at jeg må give dig en fremtid og et håb. Så inden de blev født, så havde de alle sammen fået en god jord at vokse i, og de har fået en masse kærlighed, og de har fået ønske om, at deres liv måtte lykkes. Så skete der det, at Herluf, han voksede op. Han var så god i skolen. Allerede i børnehaven, der var han god. Han var faktisk så god, at han allerede kunne læse dengang. Inden han gik i børnehave, så kunne han både læse fransk og tysk. Og dansk. Og da han så gik ud af skolen, så kunne han 11 sprog. Og han fik kun 12-taller. Han var så god. Og da han så blev voksen, så tænkte han: Hvad er det, der banker på mit hjerte der? Og herude, så var der en lille grøn mand. Og på den der står der: Jeg kan godt selv. Og det var ikke en grøn mand, han kunne se, for man kan ikke se den lille grønne mand. Den lille grønne mand kommer bare ind i vores tanker. Og det lille grønne mand, det er faktisk noget af det, som man kalder synd. Og synd er noget af det værste for kærlighedsfrøene. Hvis der kommer synd hen over kærlighedsfrøene, så kan det være så svært for dem at spire, og de kan vokse op. Og her bankede den lille grønne mand på Herlufs der. Åh, du er så dygtig, sagde den lille grønne mand. Du er så dygtig. Du kan sagtens klare livet selv. Og Herluf, ja, jeg er så dygtig. Og ind lukkede han den grønne mand. Jeg kan sagtens klare livet selv. Jeg behøves hverken mand eller mus eller noget som helst. Jeg kan sagtens klare det selv. Og når man kan klare det hele selv, så tænker man pludselig i dag, når man bliver forelsket: Nu skal jeg finde en kone. Og Gud, han har jo lagt en hel masse kærlighedsfrø ned i hjertet fra begyndelsen af. Og hvis man følger Guds kærlighed og beder ham om hjælp, så kan han jo med til at bestemme, hvad man skulle have til kone. Men Herluf, han tænkte: Jeg vælger selv min egen kone, uden at spørge nogen om råd, for jeg kan godt selv. Og ind kom den ene grønne mand efter den anden.
og Herluf, selvom han var en meget dygtig mand og kunne både fransk og tysk og latin og engelsk og det hele. Nu ved jeg ikke, om I kan se det, for hvis I sætter jer lidt ned, fordi nu kommer der noget, vi skal lige kunne få det op på den her op. Og det, kan I sætte jer lidt ned? Kan I sætte lidt ned, Nina? Ja. For prøv at se her. Op af jorden, der voksede der et dejligt menneske. Men han var ikke særlig stor, fordi der var så mange grønne mænd i jorden, der trykkede al kærlighedsfrøene ned, som Gud havde sagt, som Gud havde plantet. Så han blev et dejligt menneske, men han blev ikke så stor. Og Herbert, han troede på Gud, kan jeg godt fortælle jer. Han havde mærket kærlighedsfrøene lige fra han blev født, og hans mor og far havde fortalt ham omkring Gud og havde vist ham kærlighed. Oh, så han havde taget imod Jesus ind i hjertet. Der var bare én ting. Det bankede på hans hjertejord og hjertedør. Det bankede på, og det bankede på. Og ind i tankerne kom der en masse bekymringer. Og altså selvom du tror på Gud, så er det jo bare sådan, Herbert, altså at når nu man bliver syg, er du så sikker på overhovedet, at Gud findes, når man bliver syg? Og så begynder Herbert med at tænke, det ved jeg godt nok ikke. Og så bliver han så bekymret om, nej, kan vide, om himlen egentlig findes, eller... Og ind tog han det. Åh nej, og nu blev han bekymret over, at han kom til at tænke på det. Åh nej, og han blev mere og mere bekymret. Han troede på Jesus. Han troede på Jesus. Men han tænkte, selvom jeg tror på Jesus, så kan jeg jo også godt måske, hvis nu ikke det hjælper at bede til Jesus, så kunne jeg måske at prøve at bede til en lille krystalsten. Så han blandede bare tingene sammen. Og så sagde hans far til ham og hans mor til ham, altså ved du hvad, Herbert, du skal lade være med at bekymre dig så meget. Og så blev Herbert sur. Han blev faktisk så sur, at han ikke kunne finde ud af at tilgive dem igen. Og så kunne han ikke tilgive, og ikke kunne tilgive, så ender det også bare med, at man tager en grøn mand ind. Og stakkels Herbert, selvom han troede på Gud, så voksede han op og blev et dejligt menneske. Men han blev ikke lige så stor, som Gud havde tænkt sig det. For Gud ville jo gerne have, at alt det grønne var væk, så at frøene kunne få lov til at spire op. Hubert. Han var også god i skolen. Men ikke til engelsk, og heller ikke til dansk. Og heller ikke til matematik. Og heller ikke til tysk. Og heller ikke til madlavning. Men han var rigtig god til sløjd. Han var så god til at bygge et hus ud af træ, at han fik bronze. Og det vil sige, at det er noget, der er rigtig, rigtig, rigtig højt. Han var så dygtig, så I tror, det er løgn. Og så var det, at det lille grønne vand vankede på døren. Jeg vil gøre ligesom Herluf. Jeg vil lige fortælle ham, at han sagtens kan klare tingene fuldt. Hubert, du er jo så god til det der med at bygge og sådan noget. Så jeg tænkte, at du kan jo sagtens klare dig selv uden Gud og mennesker og alt det der. Og så listede den lille grønne mand ind. Men Hubert, han mærkede straks, det her det er ikke rigtigt. Han kunne mærke det. For man kan faktisk godt mærke nogle gange, hvis man gør noget, som der ikke er rigtigt. Så han sagde, lille grønne mand, du skal simpelthen nødt til Gud igen. Og så sagde han, Jesus, hjælp mig, kom ud. Og ud var den lille grønne mand. Da så, at Hubert, han blev voksen, og nu skulle han til at finde sin kone. Jeg synes, du er jo så dygtig. Du skal bare vælge en kone, som slet ikke tror på Gud.
fordi hvis du vælger en, der ikke tror på Gud, så kan jeres børn jo få lov til at opleve den ene side og den anden side, og lidt til øst og lidt til vest. Hun er nu godt nok lækker, tænkte han, for en eller anden, der var derovre, som slet ikke har overhovedet havde den samme livsstil som Hubert. Og det var lige ved at komme ind, men så sparkede han den ud. Jeg vil ikke have, at den lille grønne mand kommer ind i mit liv. Jeg vil have lov til, som der står i Bibelen, at vælge en, som der har det rigtige hjerte. Og så valgte han det. Og det, der skete med Huberts liv, han fik besøg af lige så mange grønne mænd, som Herluf, og som Herbert, og som Hubert. Og jeg får også lige så mange besøg af den grønne mand hele tiden. Du får besøg af den grønne mand. Du får besøg af den grønne mand. Og du får besøg af den grønne mand. Og nede bagved. Men hvad gør vi ved det, når det banker på? Hubert, han valgte at vil sige, hver gang han blev konfronteret med den grønne mand, så valgte han at sige, nej, jeg vil ikke. Det kan godt være, at den lige kom ind, men så sagde han, nej, ud. Ud. Og det han oplevede, det var, at alle de kærlighedsfrø, som Gud havde sået ned i ham, helt fra bare han var i tankerne, de kunne vokse op, og der var rigtig meget god jord til, at rødderne kunne vokse. Og de tanker, som Gud havde for Hubert, de kunne udvikle sig, og Hubert, han fik det godt med sig selv, og han fik et hjerte, som var sundt, og han blev et stort menneske. Og nu snakker vi ikke omkring størrelse, at det bliver, altså at alle store mennesker, mega store mennesker, at de er bare dem, der hører efter Gud. Men vi snakker om, at det, som Gud har sået ned i os fra helt lille af, giver vi plads til, at det kan vokse, siger til Jesus, kom ind og hjælp mig, og hjælp mig med at skubbe den grønne mand ud, når han kommer. Så vil vi vokse. Jeg tænker lige på en ting nu. Og Herluf, jeg ved, at du skal noget nu. Så du må godt lige sætte den her væk. Omkring med bekymringer. Jeg har en far, som der er meget syg. Han er faktisk så syg, at han er lige ved at dø. Og man kunne jo være, at man valgte at sige, når man er lige ved at dø, ej, hvor er det bare træls. Og så bliver man sur på Gud, fordi man har fået en sygdom, der gør, at man dør. Nu bliver jeg bare sur, og det er også bare for meget, og alt sådan noget. Men det er jo ikke det, der er Guds tanker. Gud, han vil ikke, at vi skal være bekymrede for noget som helst. Han vil, at vi skal tage bekymringen ud. Og selvom min far, han er syg, så oplever han alligevel, at Gud har givet ham et stort hjerte. For det har ikke noget med det fysiske, noget med det ydre at gøre. Det har noget med det indre at gøre. Så min far, selvom han er gammel, og han er på plejehjem lige om lidt, så er det sådan, at han siger, hvad kan jeg gøre for den sygeplejerske, der kommer ind? Jeg tror, at jeg vil købe en gave til hende. Eller så siger han, Maj-Brit, kan du komme med din søster og med din bror? Og så kommer I, og så synger I lige for alle de gamle mennesker på plejehjemmet, for de har brug for det. Vi kan komme udsat for så mange ting i vores liv, af bekymringer og det ene og det andet, og vi bliver banket på af det hele. Af sygdom og alt sådan noget. Problemet bare, eller hvad er det, vi gør ved det? Vælger vi at tage det ind over os, eller vælger vi at sige, at det er det, der banker på, men vi vil ikke tage det ind i os? Så jeg synes, vi skulle gøre det nu. At vi lige tager den ene hånd, og så løfter vi den lige op. Og så beder vi til Gud om, at han må komme med sin kærlighed, og han må komme lige herned. Og vi ved alle sammen godt et eller andet sted, hvad er det, vi har herinde, der er den lille grønne mand? Er det bekymringer? Er det fordi, at vi ikke kan tilgive? Eller er det fordi, at vi er for stolte til at tage imod hjælp? Der er mange, mange grønne mænd derinde. Eller fordi vi sure og hissige, det kan også være en grøn mand. Så beder vi Gud om, kom, og så tager det ud, og så lige op af den anden. Så skubber han det ud, og så vil han tage det op her. Kære Jesus, kom med din kærlighed. Og jeg beder dig om, at du må lade din kærlighed komme fra den ene hånd. Og lad den glide ned, og lad den komme ind i hjertet. Og jeg beder dig om, Jesus, at al den kærlighed, du har lagt i os helt fra, inden vi blev født, der bare var i dine tanker. At du må rense jorden for sten,
og grønne mænd, ukrudt og tisler, så vi kan få lov til at blive de store mennesker, som du har tiltænkt, vi skulle være. Så kom, Jesus, og skub alle de grønne mænd ud. Op ad den anden arm, op til dig, så vil du tage dig af det, Jesus. Og kom med din fred i vores liv. Amen. Efter gudstjenesten her, så vil det være mulighed for, at vi kan komme herop, hvis vi føler alle sammen, det er både børn og voksne, at vi har en grøn mand, som jeg bare har brug for, at der kommer ud. Og hvis I vil bruge for hjælp til at få bedt om, at det ikke bliver lukket ud og lukke døren, så kom op bagefter, og så vil der blive bedt for jer. Tak for hjælpen. Tanker jeg tænker om jer, ti jeg vil, siger her. Hvilke tanker jeg tænker om jer, tanker om fred og ikke om om Guds kærlighed. Nu skal vi synge lidt mere om Guds kærlighed. Vi vil gerne rejse op. Kærlighed strømmer
Vi skal bede for, mens vi står her sammen. Der er ting, som Gud gør iblandt os også i dag. Og jeg tror, at der er mange, der er kommet her med forskellige behov. Nogle er blevet nævnt på de sædler, jeg står med i hånden her. Andre har det bare inde i sig og fik ikke lige sagt det til nogen. Måske sad du og lyttede til noget af det, Majbert sagde her. Tænk ved dig selv, der er noget i det, der trækker i mig. Jeg har brug for på en eller anden måde at give et gensvar. Så husk, at vi nu her lige om et øjeblik her foran har forbøn for mennesker. Sidder du her i dag Og har en jeg vil næsten sige, en stikken ind i hjertet efter at tage imod Jesus i dit liv, så det her din dag, skulle jeg hilse at sige. Der var en dag, hvor jeg gjorde det i mit liv, og der er en dag for alle, hvor det her, den her oplevelse af, at Jesus selv skal være en del af min tilværelse, at det bliver noget personligt. Og jeg vil bare gerne invitere dig,
som er her i dag, du som er her, uanset hvor du kommer fra, eller om du har været her en eller 100 gange, hvis ikke du har den her personlige erfaring af, at Jesus, han er din bedste ven, så kan du få den erfaring i dag. Så kom herop bagefter, så vil vi gerne hilse på dig, snakke med dig, bede for dig, give dig en bibel, og bare hjælpe dig på en mere tænkelig måde for at sikre os, at du har det, du har brug for, for at komme videre i din vandring med Gud. Okay? Inden vi gør det, så skal vi lige bede her. Prøv at høre, der er flere, som har afleveret sedler her i dag. Nogle med nogle hofter. Der er nogen, der beder om forbøn for kollegaer, som har forskellige sygdomme. En er blevet taklet i fodbold. Det er vist ud over kæben, tror jeg, der står her. Skidt. Borrelia er der en, der har her. Og der er en, der har det psykisk dårligt. En veninde, der har det psykisk dårligt. Der er en kollega, som har været udsat for trafikuheld, har mange smerter og piskesmæld. Mennesker her i rummet i dag, som har andre på hjertet, som vi skal bede for. Er det ikke fantastisk? Og så er det sidste, der, den tænker bare, den var skøn, fordi der er en her, der skriver: jeg har fået en god ven på gymnasiet, som i fredags fortalte mig, at hans far har uhelbredelig kræft. Jeg er uenig. I like that. Hey. Jeg er uenig. Fordi Gud, han er miraklernes Gud. Og Gud, han kan forandre ting i menneskers liv. Så lad os løfte de her ting op. Og måske de ting, du selv står med i dit liv. Kunne vi ikke løfte vores hænder bare op mod himlens Gud? I tillid til, at den Gud, vi har tilbedt her i det her lokale i dag, han ikke bare har magt til, han vil helbrede alle vores sygdomme. Jesus, vi henvender os til dig lige nu. I tillid til, at du er den, du siger, du er. Og i tillid til, at dit ord, det er stærkt nok til at forandre hvad som helst. Herre, vi er også uenige. Vi ved, at du helbreder selv uhelbredelig kræft. Vi ved, at du helbreder kroppen. Vi ved, at du helbreder psyken. Vi ved, at du er en almægtig Gud, og det er den tillid, vi har til dig. At når vi beder i dag, i det her rum, i det her lokale, så virker du på de mennesker, som vi lige har nævnt på de her, som er skrevet ned på de her kort her. Tak, at du griber ind. Tak, at du forandrer. Tak, at du helbreder. Tak, at du frelser. Og tak, at du giver et helt nyt liv til mennesker i det her rum. Og mennesker, vi kender i dag i Jesu navn. Og alle sagde: amen, amen, amen. Fantastisk søndag, vi har haft sammen her. Og jeg har bare lyst til at sige tak til Benny og Thomas, som har givet værter her foran. Det kan være, hvis du er heldig, så vil de give dig en tur i havetraktoren her bagefter. Tak til jer, tak til mig, Britt, fordi du er så fremragende. Lad tingene frem, og tak til musikerne og jeres gummistøvler. Jeg ved ikke, om det var en overvindelse, men pigerne har taget dem af. Tak til jer, fordi I kom. Det har været en fantastisk søndag, som indtil videre er halvvejs færdig. For når vi om lidt går ud af lokalet her, så er der flere ting, du lige skal være opmærksom på. Den ene ting, det er, at hvis du er som gæst, så over ved døren derovre, hvor der står velkomstpose, kan du få en pose med lidt information om kirken her, og samtidig en billet til vores gæstelounge, hvor der er servering, gratis servering af det, vi nu serverer her i dag. Der er også bibler derovre. Og derudover, så er der sidste tilmelding til Puls. Jeg vil bare lige nævne det igen her i dag ude i vores hotspot ude i gangen. Og den sidste ting, jeg vil nævne, og måske det mest interessante for dem, der står her med en sulten mave lige nu, det er, at nu er der mad. Og det, der er lavet i dag, det er burger med pulled pork, men der er også noget kylling. Og jeg vil bare lige sige her, lovet at sige her, at når der er kylling, så er det ikke til dig, som normalvis spiser svinekød, så er det, fordi vi også har nogen i dag, som ikke er så glade for at spise svinekød, så dem har vi også noget lækkert mad til her til middag. Så uanset hvem du er, så skal du have mad, så skal du have mad på bordet i dag, okay? Så jer, der er vant til at spise svin, spis det svin. Okay, pulled pork burger. Dorte og teamet har forberedt noget fantastisk derude. Så lad os gå ud og have en fest med hinanden. Dørene bliver åbne ud til vores parkeringsplads, hvor der er sat telt op, og der er bord derude. Så I kan både være i caféen og i området herude på vores parkering, eller ude på vores legeplads herude ved siden af. Tak for i dag. Ha' en fantastisk søndag, og velkommen her foran til forbøn.